Vi skal lave dødløft, en helkropsøvelse. Det ser ud på denne her måde. Ja. Vi starter med at komme ned og tage fat med et krydsgreb rundt omkring stangen. Så vil vi rigtig gerne have fokus på, at vi holder ryggen nogenlunde ret, at den ikke er fuldstændig krum og bøjet, men at vi spænder godt op i mave og ryg. Sørg for at have stangen godt tæt på skinnebenene og knæene. Skub fra og ned mod hælene og løft op en gang. Hold ryggen strakt på vej ned og løft op igen.